Mit navn det er Carlos, og jeg er stifteren af Big Heart Skateboarding. Big Heart Skateboarding det drejer sig om at være med til at sørge for, at børn de kan være glade, at børn de kan udvikle en positiv selvfølelse, at børn de får en masse emotion, og de skaber en masse venner, som for de fleste vedkommende vil være for livet. Jeg kunne godt tænke mig at se, at skateboarding bliver for alle. At det bliver for både dem, som ikke har råd til det, og også dem, som måske kommer fra familier, hvor at forældrene ikke har overskuddet eller muligheden for at kunne køre dem ud til skateboardskolen eller til de forskellige skatecamps. Målet med Big Heart Skateboarding, det er at kunne få de her forskellige camps rundt omkring i Danmark. Så det er, at vi kan skabe nogle rammer for børnene, hvor det er, at de kan komme hen og opleve, at det er ligesom at træde ud af den verden, præstationsverden, de normalt er i, og ind i en verden af frihed. Ind i en verden, hvor der ikke er nogen regler. Ind i en verden, hvor de bliver støttet i at prøve alle de ting, de gerne vil, og samtidig de får en masse metoder, en masse værktøjer til at kunne forstå, hvorfor de føler det, de gør. Hvorfor de agerer, som de gør, så de kan blive mere selvbevidste. Jamen, der er bare så meget, de får ud af det. Der er så meget glæde, og jeg er helt sikker på, at det vil være noget, der vil være medskabende til et fundament, som de vil få glæde og gavn af resten af deres liv.